Vi skal starte med at løbe, Ja. så skal vi cykle, og så skal vi sejle i kano, tror jeg nok. Nej, så er der langt oløb og sådan noget kano, og sådan noget, en masse cykling og noget løb til sidst og sådan noget klat. Der har bare været så meget bagud også. Jeg er så psykohurtig. Det er svært at lure. Vi skal ikke hænge langt ude, før det bliver noget lort. Nej, vi sejler sammen. Du har det. Nemme er jo, at man skal bare tage det fra en ende af. Præcis. Og posterne står i midten af cirklen, og så er det sådan set, så er der ikke så meget mere. Hej. Det er godt.